TV Fionia vil nu give dig en udsendelse, som vi her har udvalgt på TV Fionia. Og denne gang er vi taget til Assens for at høre mere om, hvad Assens har at byde på for de mange turister, der hvert år besøger den vestfynske købstad. Vi skal også lige høre om de mange erhvervsdrivende, der holder til i Assens Kommune. Derfor er vi nu taget til Tobaksgården i Assens, for turist- og erhvervschef Christine Lyngbo har sit kontor. Vi ser her et interview, hvor Palle Reimer har en snak med turist- og erhvervschef Christine Lyngbo. Jeg vil gerne sige tak, fordi at, vi må komme til Assens og få et interview med turist- og erhvervschefen. Christine Lyngbo, hvor lang tid har du været her i, som turist- og erhvervschef i Assens? I er meget velkommen til at være her. Jeg har været i det her job i 5,5 år. I 5,5 år? Ja. Okay. Jeg tror, at du var sådan... Jeg har fået indtryk af, at du ikke var så gammel i tjenesten, men det er du så. Ja, det begynder at hjælpe på det i hvert fald. Okay. Det. Jamen, så det er jo... Det er jo en stilling, der kræver meget, ikke? Altså, hvad har du af forkundskaber til at bestride sådan en stilling? Jeg bilder mig jo selv ind, at jeg har en bred baggrund. Jeg har faktisk helt tilbage på i min uddannelse på Handelshøjskolen, har jeg skrevet speciale om turismeudvikling. Okay. Så jeg ved en lille smule om turisme på den front, og mit første job var faktisk som turistchef i Østgrønland. Okay. Så, og det er en overens spring, må jeg sige. Ja, men det var jeg meget glad for. Spændende. Ja. Og så har jeg de sidste mange år faktisk arbejdet i tilknytning til erhvervslivet. Først en lang periode på det, der i gamle dage hed Odense Teknikum, som nu er en del af Syddansk Universitet. Og bagefter på det, der igen i gamle dage hed Dansk Smedmesterforening, som er en arbejdsgiverforening for små og mellemstore virksomheder, mest inden for produktionsfagene. Ja. Så jeg kender virksomheder ret godt. Så jeg er klar over, at vi har fat i en turistchef, som er veluddannet og kan bestride jobbet her. Så okay, det er... Men altså, det vi skal også snakke om, det er jo... Nu har vi hørt din baggrund, og den er jo fin, men nu skal vi høre noget om Assens. Og jeg tænker på, at Assens er jo et... den ligger afsides for mange mennesker, ikke? Altså simpelthen det. Og, men altså, der har jo... Der er sket mange ting i Assens, ikke? Altså, man har jo mistet sukkerfabrikken, de der ting der, men det har I formået at skabe nye arbejdspladser og sådan noget hernede. Altså, først og fremmest, så er det jo vigtigt, når man siger Assens, at Assens Kommune er faktisk en vældig stor kommune, som rækker helt op og inkluderer Vissenbjerg og Aarup helt op i motorvejen. Ja. Så jeg har jo den, måske... lidt, hvad skal vi sige, spidse tilgang at sige, jeg accepterer ikke den præmis, der handler om, at Assens ligger langt væk. Nej, en god bid af Assens Kommune ligger 9 kilometer fra Odense. Ja. Jeg synes ikke, har langt væk. Vi ligger 35 minutter fra Danmarks tredje største by. Jeg synes ikke, det er udkant. Men jeg anerkender, at det er der andre, der gør. Og så har vi jo en udfordring. Jeg vil gerne sige, at det var vores provokerende sagt, fordi at det er, jeg er godt klar over det, at jeg I har en stor del af Fyn jo, altså, som lige dækker. Og det, der er i det, det er, skal vi prøve at snakke om erhverv først, eller skal vi snakke om turisme først? Det bestemmer du. Okay, så tager vi turisme. Ja. Jeg gik ind sådan set og lave nogle research på jer sådan set der. Og der falder jeg sådan set meget over, at når vi ser Visit Assens, ikke? Så er det ligesom, at du ikke har Glamsbjerg og dem der med. Er det fordi, at de kører selvstændigt, eller er du turistchef for dem alle sammen? Jeg er bestemt turistchef for det hele. Ja. Det er jo sådan, at Visit Assens er, hvad skal vi sige, hele Assens Kommune. Men når vi ser på, hvad skal vi sige, information og markedsføring i forhold til turisme, så skal vi både... betjene turisterne med det, de ønsker, og så skal vi prøve at putte lidt ekstra i posen. Ja. Og når vi ser på Assens Kommune med turistbriller, så er det primært kyststrækningen, der er det
hvad skal vi sige, attraktive. Ja. Det er her, vores overnatningsmuligheder med et par enkelte undtagelser findes, og det er her, turisterne søger hen. Ja. Det er her, vi har købstaden Assens ja. Med de, hvad skal vi sige, historiske og kulturelle ja. Højdepunkter. Det er her, vi har kyststrækningen med, ja. Med det smukke vand og det grønne opland. Så det er det, vi har hovedfokus på. Ja. Det betyder ikke, at turisterne ikke må komme til Glamsbjerg eller til Vissenbjerg. Nej. Vi har terræet i Vissenbjerg, som er ja, ja. En fantastisk attraktion. Rigtigt, ja. Vi har Vissenbjergbakkerne, som er ja. Smukke bjerge. Vi har Fyns højeste punkt. Så vi har bestemt noget inde i land. Men det er klart, at vi lægger hovedfokus der, hvor langt størstedelen af turisterne er, og ikke mindst overnatter. Og det er i kystbåndet fra Sanernes i den ene ende ja. til Løgismose i den anden ende. Det får mig til at så spørge om, at I åbner jo her i år det lystfiskeri der. Hvad forventer I, at det center, I laver der? Det er jo noget helt nyt, er det ikke der? Jo, og det åbner ikke i år. Jeg læste, at det stod, at det var derfor, jeg tænkte, ja. Skulle jeg lige høre. Der er flere sider af det. Kan man sige, lystfiskeriet er jo et ekstremt spændende, skal vi kalde det, erhverv eller en attraktion. Og der er to ting i det med det lystfiskercenter, du henviser til. Den ene, skal vi kalde det, halvdel af det, de laver, det er en hjemmeside, og den er åbnet i år med ja. Ekstra, hvad skal vi sige, information og ny tilgang til hele informationssiden omkring lystfiskeri og for lystfiskere. Ja. Så er der selve det fysiske center, som vi håber, vi snart kan komme lidt videre med, eller kommunen kan komme lidt videre med i forhold til konkrete planer. Men, okay. men der er vi ikke så langt endnu. Det er en større omgang. Men det er klart, hvis du ser på turisme i Assens Kommune, så det vi mangler i forhold til andre steder, ja. Det er et, skal vi kalde det et fyrtårn, eller et lokomotiv, eller det der lyser op, der gør Assens eller Vestfyn til noget særligt. Ja. Og det håber vi, at Lystfiskercentret kan blive for os. Jamen, jeg tænker på jo, at det jo alle bejler jo til tyskerne, ikke? Så de er jo vilde med vand og fisk, ikke? Og derved så kan jeg så spørge jo, at I må være meget glad for, hvis Halsbroen den kommer. Ja, jeg tænker turismemæssigt, så ved jeg ikke, om den vil gøre den meget store forskel. Det er klart, at der kommer en Fyn-Alsbro, så vil det skære, jeg ved ikke, en time eller halvanden af en transport fra grænsen og herop. Ja. Det kan være en fordel, hvis du snakker indlandsturister. Jeg er ikke sikker på, at det får den meget store betydning for turismen for dem, der er her i længere tid. Hvis jeg måtte gøre mig uvenner med mine naboer, så vil jeg sige, så behøver man ikke køre det sådan lidt kedelige hjørne op omkring trekantområdet, men så bliver de jo gale på mig op i middelfarten, når jeg siger det, så det sagde jeg ikke. Nej. Men, og vi er jo alle sammen glade for at komme over vand, og derfor vil det være, kan man sige, attraktivt. Jeg er ikke sikker på, jeg tror, det har den store betydning for turismen som sådan. Nej. Jeg har bemærket, at jeres borgmester er ikke så varm på det. Der er jo mange ting. Han har vel nok været lidt tøvende, har han ikke? Ja, der er mange ting i sådan noget. Der er jo både noget, hvad skal vi sige, hvor skal pengene komme fra, de penge, der skal bruges til det, hvad kunne de ellers være blevet brugt ja. Til. Så er der hele byggeprocessen, hvad er det for nogle arbejdspladser, og så er der det, kan man sige, også, hvad er det for en vej, der skal føre ned til broen, hvad er det for nogle områder, den skal gå igennem. Ja, det er et langsigtigt problem. Der er stor turistplanlægnings, ja. Eller hvad hedder det, undskyld, trafikplanlægnings, ja. som jeg, der er jeg ikke, det er ikke et ekspertområde for mig. Nej, men det er det er, sådan set, når jeg stiller spørgsmål, så er det jo, at for på Midtfyn går jo varmt ind for det, ikke? Altså simpelthen, det er jo dem og så dem over på den anden side, jo, der gerne vil, og især Mads Clausen, ikke? Altså jo. Danfors jo, ikke? Altså det er noget med arbejdskraften at gøre, sikkert. Hvis jeg tager mine erhvervsbriller på, så kan det også godt være, at jeg skulle være mere nuanceret, men jeg skal sige med det samme, jeg har simpelthen ikke sat mig nok ind i det her projekt. Nej. Men man kan sige, med den ene hånd, som Jørgen Strøjer fra Strøjer Tejl siger, som har sin fabrik lidt ude på landet, kan jeg godt sige, han siger, hvis jeg skal køre min mursten til Syditalien, så er det altså lige meget, om der er 35 minutter ekstra op til motorvejen, eller der ikke er, det betyder ingenting. Okay. Det er ligesom den ene, som siger, om det betyder ikke noget, om det er der eller ej. Og så er der
kan man sige, nogen, der mener det modsatte, og siger, ja, jo hurtigere vi kan få vores varer okay op på en motorvej i bogstaveligste forstand, ja, uden svingeærmer, jo bedre er det for vores ja eksportmuligheder. Og begge synspunkter vil jo givet være valide i den her sammenhæng. Men nu ved at være turisme, jo, så har I jo æblefestival hernede, sådan set. Det er jo også et trækplads og turistmæssigt, ikke? Det er det bestemt, og vi har ja det, vi kalder Assens for fulde sejl, som er sommerens store aktivitet her i byen, ja, på samme måde som Bogense har Rosenfestivalen, ja, og Nyborg har Voldspillene, og Kerteminde har Kirsebærfestivalen. Så har vi, hvad skal vi sige, hægtet os på det, der hedder Fyn Rundt for bevaringsværdige sejlskibe, de okay sidste flere sommer, undtagen i 2020, hvor vi måtte aflyse, hvor vi laver en, skal vi kalde det, en byfest, ja, rundt omkring det, at de gamle træskibe kommer. Og ja, det er en vældig fin dag. Og I har også vinavler hernede også. Ja, det har vi. Vi har jo i virkeligheden, som borgmesteren plejer at sige, vi har alle syndige. Vi har Sommerbøl, der producerer chokolade. Vi har bryggeriet, som laver glimrende øl. Vi har vindyrker, som laver ja fabelagtig hvidvin. Ja. Så vi er gode til alle syndige. Bryggeriet Vestfyn er jo en fantastisk bryggeri, ikke? Altså det, ja, det kan vi sige, det er jo. Og det er jo dejligt at høre, at I turistmæssigt er helt i front. Men så kan jeg jo også lige prøve at gå over til det erhvervsmæssige med dig. Det er jo, at hvordan har I det? I har jo en erhvervspark hernede, ikke? Altså simpelthen, hvordan fungerer den? Vi har faktisk to erhvervsparker i Assens Kommune. Vi har en meget velfungerende erhvervspark i Tommerup, som har eksisteret i mange år. Ja. Og så har vi en nyere erhvervspark her i Assens by, ja, i de gamle bygninger, hvor Interakustics lå for nogle år tilbage. Ja. Og begge de her to erhvervsparker fungerer egentlig som et, skal vi kalde det, lokalfællesskab, hvor man får lidt mere end bare sine mursten. Okay. Både fordi, at man får en fælles, eller kan få en fælles reception, der er fælles kantine, der er fælles mødelokale faciliteter begge ja steder, men også fordi du får det ekstra netværk ved at spise frokost med andre virksomheder. Ja. Og det ved jeg, at de virksomheder, som både er i Erhvervsparken i Tommerup og her i Assens by, er meget glade for at få meget ud af. Det er meget snakker om, det er jo, at det, man skal leve af, det er jo iværksætter. Har I også det ind i Erhvervsparken? Det har vi ikke i erhvervsparkregi. Vi laver her i Udvikling Assens rigtig meget i forhold til iværksætterne. Ja. Vi har både et opsøgende arbejde, hvor vi kontakter de nye virksomheder, der er etableret. Vi har også et arbejde med dem, der er, hvad skal vi sige, førstarter, altså hvor vi tilbyder rådgivning og kurser, før de går i gang. Men man skal, når man snakker om iværksættere, så skal man måske skelne mellem de iværksættere, du tit ser omkring et universitet eller andre uddannelsesinstitutioner, ja, hvor du har for eksempel robotvirksomheder og digitale virksomheder. Dem har vi ikke ret mange af i Assens Kommune. Men vi har andre, som skaber deres egen virksomhed. Ja. Det kan være en butik, en håndværksvirksomhed, en fodterapeut eller en frisør. Og de er jo også iværksættere. De skaber en ny virksomhed. Og der prøver vi at bistå så godt vi kan med råd og vejledning og kurser. Ellers så har I jo slået jer sammen med andre kommuner om Væksthus Fyn. Det, der har været det i Nyborg, det er jo, først viceborgmesteren har jo været efter det og sagt, at det var ikke pengene værd. Men altså, hvordan har I det med Væksthus Fyn? Skaber det noget for jer her i Assens? Jeg plejer at bruge billedet, at vi her i Udvikling Assens er virksomhedens praktiserende læge. Okay. Det er os, der kender virksomhederne. Vi ved, om de trækker lidt på det ene ben og får lidt astma-medicin, og det er vi gode til. Okay. Erhvervshus Fyn, det er speciallægerne. Okay. Og det er vi glade for, at når vi møder en virksomhed, som skal have særlig specialrådgivning inden for digitalisering, eller e-handel, eller noget, hvor du har nogle specialkompetencer, ja, som vi ikke har i vores, der har vi et rigtig fint samarbejde med Erhvervshuset, og der er vi glade for deres kompetencer. Jo, det er da et kompliment, for det er det bedste, jeg har hørt om Erhvervshuset i sammenhæng, når vi interviewer. Altså, og jeg tror også, det er en fordel, at man
alt sammen kommunerne er sammen om det. Men der har jo været nogle skuldpænde. Alle skal jo finde deres ben, og det er jo svært sådan noget med, om noget af pengene værd. Ja. Jeg synes, vi er godt på vej i forhold til at få et samarbejde med Erhvervshuset, hvor vi deler viden, og vi har gavn af hinandens kompetencer. De skal anerkende, at vi er den praktiserende læge, og vi gør, hvad skal vi sige, grundarbejdet over for rigtig mange. Vi har mindst 400 virksomhedsbesøg alene fra udviklingen af Assens hvert år. Det vil sige, at vi er på 300-400 virksomheder hver eneste år, så vi bilder os jo ind, at vi ved ret meget om erhvervslivet på Vestfyn. Ja. Det kan Erhvervshuset bruge i forhold til udlægning af deres strategier over for særlige brancher. Og hvis de er gode til at anerkende vores kompetencer, jamen så får de mere ud af det. Så bliver 2+2=5. På samme måde som at vi er gode til at anerkende deres kompetencer. Hvis jeg står over for en virksomhed med et særligt finansieringsproblem, det er ikke vores spidskompetence. Så trækker jeg en livline eller ringer til en speciallæge. Og det synes jeg fungerer godt. Når vi anerkender hinandens kompetencer på den måde. Det lyder rigtig godt, det må jeg sige. Men så har I jo butikslivet hernede. I har jo, kan vi se, der er en del tomme butikker, men det er det jo næsten i alle byer i øjeblikket. Men så har I Korsvangscenteret derude. Fungerer det? Nej. Det jeg tror, at Korsvangscenteret, nu skal jeg jo passe på, hvad jeg siger, men det er før min tid i byen, så derfor er det jo nemt at have en mening. Korsvangscenteret er på samme måde som mange af de her centerbyggerier fra 80'erne. Lidt væk fra centrum. Det er en misforståelse. Du skal ikke trække handel væk fra centrum i de mindre byer. Nej. Og jeg tror også, hvis du spurgte mange butikker i Vestergade og Kongensgade ind i Odense, hvad de synes om Rosengårdscenteret, så er de sikkert også lidt trætte af det. Det er på samme måde det med at sprede handel, og det har en stor betydning i en lille handelsby, som for eksempel Assens, hvor vi er i dag. Det er fjollet. Vi skal samle aktiviteterne, vi skal samle det synlige og det, hvad skal vi sige, det liv, det byliv, vi godt kan lide. Og selvfølgelig er der lidt tomme butikker. Jeg er ikke voldsomt bekymret på nuværende tidspunkt. Jeg er opmærksom. Okay. I forhold til, undskyld, jeg er opmærksom i forhold til, hvad det, hvor vi er på vej hen med e-handel og web. Butikker og hele coronasituationen. Hvad er det, hvordan er det, det ser ud, når vi kommer over på den anden side? Det er jeg opmærksom på, men der vil altid være en udskiftning, og jeg ved, jeg tror også, at du har ret i, at sådan noget som Korsvangscenter der overlever sig selv. Vi kan se det i Ullerslev for eksempel, ikke, hvor de også i 80'erne byggede et center derude. De laver det om til bolig nu her, fordi vi havde Babak i studiet den anden dag, og så blev han også stillet et spørgsmål, og der sagde han, at de lavede det om til boligområdet derude. Og så det er, og det der Rosengårdscenter, det er jo sådan set et center for hele Fyn, ikke? Altså, men jeg tror, at du har ret i, at man skal ikke begynde at lave et mindre center op til en bymidter. Men i Nyborg har vi jo haft nogle store skuld med, at man vil lave et faktisk ud af byen med der, og det lærer til, det kommer nu her. Jeg kan sige, at jeg har sådan set været idémand, ikke på det, jeg skal se det, men jeg lavede sådan set bycenteret i Svendborg, og så var der en entreprenør, der lavede et lidt længere ude, og de to, selvom Svendborg er på 58.000 mennesker, ikke, så slog de indbyrdes og var halvtomme i flere år, altså simpelthen. Og derved så tror jeg ikke, at det, så du har ret i, at det er ikke den vej, man skal gå. Så det vil jeg komplementere dig for. Ja, men ellers hvad, kan vi høre, hvad har du vil gerne have fremhævet? Vi har slet ikke snakket om Vildmose eller sådan set der, eller... Men jeg synes, hvis vi skal snakke om, og vi skal ikke kun snakke om Assens by, men hvis vi nu skal snakke om det, der ligger i feltet mellem erhverv og turisme og byliv for os, der bor her, der synes jeg jo, at sådan en by som Assens i virkeligheden kan det hele. Ja. Det er attraktivt for os, der bor her, fordi jeg kan gå ud og købe en god flaske rødvin, jeg kan købe nye pæne sko, jeg kan købe nye trusser til min datter, jeg kan i virkeligheden det meste. Her i byen. Og det er jo det, jeg gerne vil beholde.
Og der synes jeg, at politikerne i Assens Kommune den seneste tid har været gode til at sætte fokus på Assens by. Hvordan gør vi byen mere attraktiv? Hvordan samler vi det kulturelle og det historiske præg, så vi beholder det? Fordi det er det, der gør Assens interessant i forhold til så mange andre byer. Ja. Fordi den har det gamle købstad og det miljø, der gør, at både vi, der bor her, og turisterne synes har rart at være. Ja. Hvordan bakker vi op om det, så vi også flytter Assens ind i det 21. århundrede? Ja. Så det også er en by næste år, om 10 år, 15 år, med levende butikker, et levende kulturliv, folk, der sidder udenfor og drikker rosé i solen. Og det synes jeg faktisk, politikerne er gode til nu. Ja. At for eksempel biblioteket i Korsvarscenteret flytter ned i det gamle rådhus. Okay. Så det bliver en integreret del af byen. Ja. Der flytter turistkontoret også ned. Ikke lige nu, de skal lige bygge, men om en halvanden års tid. Så vi også bliver en del af det levende by. Og så har vi jo der, hvor vi er lige nu, Tobaksgården, som ja, er et kulturhus. Det er et kendt sted jo. Ja, et fantastisk sted med gode musikere og gode film i biografen og en fin café og et levende kulturliv ved siden af, også med foreninger og musikskole. Og når vi har det også i byen, så synes jeg, og hvis vi har fokus på det, og det synes jeg, politikerne har, at så kan vi beholde den gode by med en trekant mellem erhverv og turisme og lokalbyliv, som er attraktiv. Det var som Peter han sagde, da vi kørte herned, så siger jeg, at det er jo lidt langt herned, så siger han Peter. Det er derfor, de har et godt forretningsliv hernede. Det er fordi, de kører ikke ud til Rosengård Center sådan i 10 uger til. Der må vi sige, at sådan Nyborg, der bliver jo trukket mange mennesker ind til det der. Der har I jo en fordel ved, at der er en afstand. Ja, det tror jeg faktisk, du har ret i, eller Peter havde ret i, at nu skal jeg jo selvfølgelig, jeg har boet i Odense i mange år. Jeg har det jo sådan, at hvis jeg skal til Odense, så er jeg allerede helt træt, for jeg kan ikke parkere. Og jeg anerkender på alle mulige måder cykler og den offentlige transport. Det er bare ikke relevant for mig at cykle til Odense. Så jeg kan ikke komme af med min bil. Det er lidt besværligt, og hvis jeg kan komme af med den, så koster det det oveni. Ikke? Ja. Så jeg er jo også opmærksom på, kan jeg for eksempel køre til Middelfart i stedet for? Jeg har kortere til Middelfart, jeg kan parkere i Middelfart. Ja. Der får jeg måske lige nogle andre butikker, end det, der er her i Assens. Eller kan jeg blive her? Ja. Er der den mulighed for at gøre min indkøb her lokalt, så vil jeg gerne det. Jeg tror også, at det er en fordel at hæfte sig på Middelfart, fordi at de gør det godt i Middelfart. Det gør de. Jeg kan sige, at jeg har fulgt Middelfart meget, altså, og vi skal også tage op nu her og lave udsendelser op fra. Jeg vil jo gerne have det kulturhus, de har der, det blev bygget ned på Nyborg Havn, men at det i Nyborg er det kun slottet, der gælder, og så må vi bare anerkende det. Sådan er det. Jeg kan jo sende stafetten videre. Jeg ved ikke, hvem I har en aftale med i Middelfart, men det er min svigerinde, som er forbordenden i det, der hedder Brobygning Middelfart. Okay. Og der vil jeg gerne sende stafetten hen, for de er nemlig, som du siger, rigtig dygtige til lige præcis den trekant, jeg snakkede om mellem erhverv og turisme og kultur. Og det var også svært at så få dem lidt med i samarbejdet, jo med, fordi de kigger jo hen over broen og til trekantområdet, og det er da ikke noget at sige til, altså simpelthen, det er jo en fantastisk udvikling, ikke? Altså, jeg var med til sammen med Dyrtidsfonden, når den blev lavet, jeg har været sådan lidt idémand, så jeg kan sige, at vi lavede oplægget og sådan set lavede det første del af transportcenteret i Vejle, ikke? Og nu var jeg deroppe forlæn, ikke? Det er godt nok blevet stort. Det er det. Og det er jo sådan de tavler derude, ikke? Altså, jeg glemmer aldrig, at så mange mennesker, jeg var sammen med en direktør fra Amtssparekassen dengang, at vi skulle til møde i Vejle, og sådan set, og sagde, hvorfor bygger de helt herude på land? men det er rigtigt, erhvervsmæssigt kigger Middelfart mod trekantområdet, men turismemæssigt kigger de mod Fyn. Ja. Så der har de, kan man sige, valgt at være sin vej, og det kan jeg så også godt forstå. Ja. Ja, men det var dejligt at have en god dialog med dig, og vi vil da sige, at vi kommer måske igen, så det er, når vi har forsamlet os, vi er jo nye
i branchen her, så det kan godt være, at vi til næste gang vil lave noget med dig, hvor vi besøger for eksempel Assens altså Skibsværft, ikke? Altså simpelthen, som vi kan se, at det er meget sjovt at se de tre skibsværfter, man har Søby og Forborg og sådan set, de er sådan set på samme størrelse altid, de har der en halv hundrede mand, ikke? Altså simpelthen, og de konkurrerer også meget indbyrdes, så det er godt hvad vi kommer tilbage, eller det gør vi, og så tager vi en snak derfra, hvor vi går nærmere ind i det erhvervsmæssige. I er meget velkommen. Ja, tak for i dag. Selv tak.